Ja, vi skal ud og køre en Opel. En Opel Mokka. En Mokka Master, kan man godt kalde det. Det er selve Cosmo-versionen, vi skal ud og prøve. Der findes tre varianter. En Essentia, en Joy og Cosmo. Og Cosmo, det er for en fine. Det er deres creme af creme, eller kaffen af kaffen, kan man godt sige. Den er så udstyret med en læderkabine, masser af udstyr. Og ja, jeg glæder mig til at komme ud og prøve den. Det er en rigtig fornuftig bil. Sidder dejligt højt. Og velkommen til Thomsens Bil TV. Her har vi så en Opel Mokka. Det er ugens bil. Det er en mini-SUV, som er god til at gå ind i bilen, men samtidig kan også følge off-road. Vi har lidt højere afstand mellem hjulene. Der er lidt tilhøjt her. Det vil sige, at den kan tage nogle bump lidt nemmere end en almindelig bil, f.eks. en Astra. Det er en af de hurtige biler, den her. Et kigger, og den har 130 hk under motoren. Den er godt kigge både på landevejen og motorvejen, og den kører også lige ind i bilen. Det er som sagt en høj bil, så du sætter dig ind i bilen, i stedet for at sætte dig ned i bilen. Vi kan prøve at se her. Det er ikke så svært at komme ind i bilen. Det er dejligt nemt, og man bliver ikke sådan træt, og det bliver ikke svært for ældre mennesker. Her der kan man så gå ind og ud, så man får lidt støtte på lårene. En rigtig lækker ting. Og så der kan man få luftpuder ind i ryggen. Så man får, så man kan sidde behageligt. Vi er jo ikke ens, os mennesker, så man kan få indstillet den helt vildt, som man selv ser ud. Der er mange guffer og hylder i den her bil, så der er mulighed for at sætte en pump eller en iPod eller forskellige ting. Den her bil, den er så udstyret med varme rattet hele vejen rundt, og det er så en lækker ting i de kolde måneder. Så er der parkeringssensor for og bagved, som så måler og biver i en bip-tone, alt afhængig af hvor langt du er til objektet. Så er der Bluetooth i bilen, så du kan have en telefon i lommen, uden at spørge den op i lommen med ledninger i. Og så er der bare, du kan tage telefonen på rattet, så er det bare snak. Hvis du så har en iPhone, så er der indbygget Siri i. Så kan du trykke på rattet og sige, hej Siri, jeg vil gerne ringe til Paul. Så spørger den så, vil du ringe Paul op? Ja tak, så får du Paul i røret, hvis jeg skal tage telefonen. Lad os lige gå op bagved. Ikke nok med det. Vi kan også prøve at tage den her om, ja. Så prøver vi lige at Jeg går lige op på den anden side her, ja. Her har vi så til børnene, eller hvem der nu skal sidde heromme. Der er god plads, også god benplads. Sådan en voksen mand som mig. Jeg er 1,87, og jeg kan lige være her. Og det er flot i en bil af den her klasse, at jeg kan sidde i en bil, uden at skulle genere den foran. Og han har også masser af plads. Der sad jeg jo lige før. Her har vi så armlæn med indbygget flaskeholder. Og det er noget lækkert, når man skal på banke. Og er lidt tørstig, og chaufføren, han kører bare videre. Så kan han lige tage sig en kold drink her. Det er ikke drink, men flas mand. Og der er samtidig mulighed for at lade ens computer op med et... Det er faktisk et rigtigt stik, så du skal ikke ud og have de der dumme runde stik til bilen. Det er et helt almindeligt 12-volt stik, hvor du kan sætte bærbaren til. Så kan man også arbejde i Mokkaen. Når vi tager bagagerummet, der er også en god højde i. Der er lidt indgaver fra sidst. Igen, god læssehøjde. Du skal ikke ned i bilen. Der er sådan en plade her. Rigtig god til indkøbsposerne. Og der er mulighed for at sætte indkøbsposerne i siderne. Så ikke de vælter rundt ægte, de smadrer og lige noget andet. Herovre. Ja, det var lidt pinligt. Der er så indbygget pumpegrej. Så det flagrer ikke rundt nede i bunden af bilen. Der kan du se, hvis du punkterer, lige tænde for den. Så pumper den dækket op igen med snask. Og du kan køre videre. Hvis du lægger mærke til det, så er der jo tonede ruder. Det er jo Cosmo'en lige ved. Det er jo ikke en Joy eller Essentia, det er den billige version. Det er den dyre version. Det vil sige, det vi får med, det er tonede løfter. Tonede løfter. Hovedlæste her, lidt ekstra fine. Sorte lister. Dørene. Tagreglen. Alufælge. Og så er der foldespejl. Det er sådan det udvendige, og det ser så godt ud. Fedt.